Hej så alle sammen, hjertelig velkommen til den her video. I dag skal vi sådan set ud og lave et par tricks med mig og min lille søsters hund. Og vi er klar lige om lidt. Vi filmer, når det er, vi er klar, ikke? Ja, ikke, Bianca? Hej. Så nu er vi sådan set snart klar. Vi skal ud og lave lidt trick med hunden. Vi henter lige en buld. Skal en buld? Kom nu, tag en buld. Godt. Og vores buldkaster. Okay. Men som sagt, vi skal ud og lave lidt video med vores hund. Og til sidste video viser vi nogle tricks med den. Det er Bianca. Hun er 4 år gammel. En schæfer. Ja. Vi kaster sådan fra en bank. Så hvis der er, du står her, så kaster du med bolden. Aktiv, når det gælder at kaste med bold. Nu laver vi en kunst, som der hedder giv pote. Bianca? Bianca? Sit. Giv pote. Nej, fri. Fri. Sit. Giv pote. Godt. Og som I så kan hun også godt dække. Så er bolden scoret. Uni, jeg har den her. Nu skal vi lave et trick, som der hedder giv halv. Bianca? Sit. Men jeg tror, du var på den her video, og du kan lige få lov til at runde den af. Ja. Hun gør til mig.